ikke så godt. Hvorfor ikke? Fordi at, jeg synes, jeg er ret fattig. Hvorfor det? Hvorfor er du fattig? Jeg tjener ikke så meget, og jeg vil rigtig gerne til Amerika, fordi man kan blive rigtig rig derhenne. Men det koster bare 100 kroner for en billet, og jeg har kun 80. Vi er heldige, jeg har 120. Har du? Ja, du må gerne låne 20 kroner af mig. Mange tak. Yes. Det bliver dejligt at kunne købe den billet. Ja, det gør det. Jeg glæder mig mega meget. Ja, det bliver mega godt. Vi kan blive rige. Ja. Vi vil gerne købe 2 billetter til USA. Det bliver 200. Ja. Hvor I 10 og 2 billetter, så vi skal tage både. Ja, mange tak. Tak for det. Jeg håber, det kommer på god dag. Ja, tak. Og så skal vi tage det over. Ja, gensyn. Ja, den er godkendt. Tak. Den er godkendt. Tak for det. Bare gå ind. Jeg glæder mig så meget til at komme til Amerika. Ja, vi bliver rige. Ja, det bliver så godt. Nå, kom, lad os gå ind. Ja. Hej, hvor kommer du fra? Vi kommer fra Danmark. Har du nogen sygdom? Nej, det har jeg ikke. Nå, jeg skal lige visitere dig. Det er okay. Vi er jo mange herude med det her. Ja, det er godkendt. Ja, tak for det. Hej, hvor er du fra? Ja, med Danmark. Jeg skal lige tjekke dig. Ja, med Danmark. Du er godkendt. Tak. Endelig er vi kommet til USA. Ja, Det er så fedt. Hallo, prøv lige at se vores jord, mand. Alt det er vores. Ja, vi skal bare nå at dyrke det. Ja, Det bliver så godt. det er godt. Hvorfor kom vi her? Man bliver slet ikke rigere af at være her. Alle vores huse er brændt ned, og alle vores marker.